Christiania, ett gammalt kasernområde från 1700-talet. Ett samhälle i samhället, 12 000 kvadratmeter stort och med cirka 1000 invånare. En del kallar det för ett socialt experiment, andra för ett flumparadis. Men praktiskt så har det stora intresset för Christiania medfört problem. Den största faran för Christiania är turismen. Och problemet har blivit så stort att christianiterna åker därifrån under helgerna då det besöks utav 1000 turister. Men det är ett dilemma som är svårt att lösa. Å ena sidan måste Christiania vara öppet för alla eftersom området enligt christianiterna tillhör folket. Och å andra sidan kan det bli Christianias undergång. Turisten, han går in i folks hem, tittar på gardiner, lägger sig i sängarna. Ja, ibland händer det till och med att de känner på deras kläder. Det hela börjar likna ett tivoli. Siger, du må ikke sælge hash her, fordi men det er på samme måde, som man siger, du må ikke sælge blommer her, eller du må ikke sælge smykker eller sådan noget. Ikke? At det er på grund af det forretningsmæssige, man ikke kan lide det. Altså det bliver for meget, det bliver for kommercielt. Og Christiania er jo helt åbent, ikke? Så alt kan ske, alle kan gå ind og bruge det til hvad de vil. Ikke? Og om sommeren altså, er det meget svært, fordi folk slår deres små vogne med små boder, ikke? Og sælger øl og smørbrød og souvenirer. Ikke? Der kommer folk ud på byen og sælger souvenirer på Christiania. Ikke? Helt skak. Absurd. Nej, nu kan det altså snart være nok. Jeg vil have fred. Vi som elsker lavere, vi har fået nok. Christiania skal ned. Nej, hvor er jeg altså nedgalt her mere, end jeg kan tage. Det er sindssygt, det er pervers, det er unormalt. Men Christiania er fuld af narkomaner, ja. Af sociale bavianer, ja. De skulle have skåret deres organer af. Derude på Christiania. Og vi har ellers næsten givet dem alt. I hvert fald har de tilbud nok. Vi kan for eksempel vælge, om de vil på statsanstalt, eller bare have lidt Ristinil, eller elektrosok. Og de kan blive resocialiseret. I fængslet kan de få kanariefuglen med. Men der bliver flere og flere ikke aktive, synes jeg. Ikke på grund af, at antallet af aktive bliver mindre, men antallet af ikke aktive bliver større. Så der sker en forskydning. Der kommer flere og flere mennesker derud, som ligesom som har det dårligt. Som trænger til et sted, hvor de kan bare være sig selv og hvile sig i et par år. Det er lang tid. Altså, det er klart, altså, hvis man er spærret inde på et psykiatrisk hospital, eller ikke spærret, hvis man ligger på et psykiatrisk hospital, og man synes, at det bliver værre og værre. Man får mere og mere medicin, man bliver mere og mere fyldt op med stoffer, man kan mærke, at man bliver sløv og sådan noget. Så er det meget naturligt, at folk de tager ud til Christiania for at se, om de kan leve derude. Det står ligesom sådan en drøm. En vision, ikke? Christiania, det må være der, hvor jeg kan komme i et varmt samfund og sådan noget sted, ikke?
socialisering. Hvor tror du alla människor vägen då? Hvorfor folk findes, det bliver det jo. Det ved man ikke. Man har ingen alternativer. Christiania har en koncentration av problem. Och det har en roll av både lösning och spegling av storstadsproblemen. Det kan vara exempelvis ett andningsrum där man slipper pressas så hårt av lönsamhetskrav. Vissa krafter i samhället tror att om man stryper Christiania så försvinner också problemen. Ja, och då har man inte bara skygglappar för ögonen. Man har till och med blivit blind. Fair.